blevet klar en til at sidde på bænken i kampen her. Var på bænken i Haderslev for 14 dage siden. Frank Hansen. Rigtig flotte generelt. Og det giver altså de boldspillende fodboldmænd fordel. Sjældent at se på den årstid. Kirkeskov tøver lige. Christian Holst kan også forsvare, som vi kan se her. Jesper Bæk. Og det er så godt spillet ud af Silkeborg, det her. Fremragende, som de kombinerer. Den gode position for ham. Kan finde Jesper Bæk. Hussein er vågen. Johansson. Så Larsen får lige snittet bolden. Christian Holst. Også fortjent til det. Men lad os lige se Silkeborg her. Ja, for Jesper Bæk i en god position. Det er 4 mod 4 det her for Silkeborg. Og Rigsgaard. Slot, mens bolden det er cirkuleret omkring ham. Ja, tager så det løbet, så havner han så der, hvor han er med til at smide væk. Ja, tilbage på bolden her. AGF's første, som vi kan se på grafikken her. Til afslutning på. Det er godt til hans venstre ben. Opmærksomhed, så med straf i den anden ende. Silkeborg hvis selvtillid givetvis vil vokse. Og på scoring der. Ja, hvis ikke AGF formår at sætte. Der er der offside her. Ligesom at sætte lidt ekstra ind og holde tryk. Men det er klart, at de to fungerer rigtig godt sammen, Larsen og Gravlund. Men jeg mangler generelt mere bevægelse fra hans holdkammerater. Igen nydelige Silkeborg-kombinationer bringer Martin Ørnskov i en god position. For Søren Larsen, Johansson, Eggersli. Søren Berg også, når det er over i højre siden. Silkeborg, de har haft en evne til at score i det sidste kvarter af første halvleg. Der er altså en statistik, der er ret tydelig. Fortæller, at der har de været farlige, og her er de måske igen, når de følger Christoffer Poulsen. Og kom til mange muligheder for indlæg, men det er altså Silkeborg, der virker farligt generelt. Martin Jørgensen, spejder og spejder. Her kommer kanten ind og hjælper. Lige nøjagtigt det, der skal til. Kasper Slot bliver klemt inde der. Et noget frispark. Jesper Bæk. De skal ind og skabe mere dynamik ind i flere nærkampe. Alt meget til siden. Nu skal vi spille mere direkte. Prøv at lægge lidt bolden op noget før, og så må vi komme nogle løb omkring de spillere, der også skal være lidt bedre til at holde fast i den fremme bane. Tak for det. Og sidder og kigget på den navneliste, som AGF har på bænken. Vi se en mulig chance her. Så løber lidt udsandet. Godt læst der. Søren Larsen vil kunne se formentlig ud fra, hvad Jesper Sørensen siger frem til rigtig mange slagsmål som station på fremlægningerne. Ja. Aron Johansson, så har svært for alvor komme ind og sætte sit præg på spillet. Johansson. Der var assistent hos Silkeborg, så de ikke var ubetinget tilfreds. Selvfølgelig meget tilfreds med at føre 2-0, men ikke ubetinget tilfreds med, hvordan de spillemæssigt havde ageret i første halvleg. Nej, jeg synes du, de er også. Der er. Der er 3 point for tredjepladsen. Jørgensen forsøger igen at sætte noget i gang. Jesper Bæk. Frank Hansen kommer med i et fantastisk løb fra en dyb position. Og Nøjk over til Frank Hansen.
igen Frank Hansen. Ørnskov. Side for en stund med Kasper Risgaard. Frank Hansen Ørnskov igen her. Prøv at se, hvor meget plads han får, Ørnskov. Meget cool, så de distribuerer bolden rundt. Jesper Bæk. Stefan Poulsen. Og det her, det er altså med til at suge kræfter ud af IGF-mandskab. I offensiv løb. Chilat til os. Ja. Dobbelt indskiftning her. Nu skal der ske noget nyt. Og noget mere. Jens Ørnskov. Frank Hansen. Jesper Bæk. Risgaard. Midtstopper. Skifter med Flinter her. Var det godt på første berøring af Henrik Tømmer Pedersen. Altså under niveau fra Jesper Bæk. Asmin væk. Sådan går Jesper Bæk. Der skidte minutter for Bæk. Men er generelt faldet en del ud i nogle kampe for AGF. Jesper Bæk. Jeg tror, han vil have rigtig godt af en rigtig god... Poulsen. Bæk. Frank Hansen. Ja, det bliver nemmere og nemmere for Silkeborg. Der sætter Sori i boldbesiddelse. Så er det på Jesper Bæk. Ja, men det er, hvad jeg mener, at Silkeborg får mere med plads. Holst. Bæk. Hvor mange kræfter. Uro efter sit indhop. Ja. Med stort overskud ind igennem midten af banen, hvor der ikke burde være plads. Finder alligevel pladsen. Offside. Og den her masser af plads centralt. Bæk til Risgaard. Et mønsterangreb, de har gang i her. Slot til Jesper Bæk. Det går et frispark ifølge Claus Bo Larsen. Holland lige ved at komme til gennembrud. Så hård. Har indskiftet Daniel A. Pedersen. 5 mod 4 af Silkeborg i den sekvens her. Jesper Bæk, der er offside på Bæk. Hvor vi som ser ud til at være stukket lidt af. 4 point skiller OB på 8. pladsen og OB på 3. pladsen. Og i det felt er de to mandskaber her. som Toft med på højre bakken. Og læg så mærke til Mark Gundelach på højre kant. Det er den nye mand, som Kasper Hjulmand har fundet frem. Silkeborg i de vanlige hjemmebanedragter i røde trøjer og hvide bukser, mens at FC Nordsjælland stiller op i den her lyseblå, dueblå nærmest. Med en alternativ clearing. Parkhurst. Det kan godt blive farligt, det her. Okoda. Ja, der var heldet med Nordsjælland. Og det er jo klart, at i og med vinden til stadighed tager til, så kan det godt blive tilfældigheder på de høje bolde. Det her er en god aflevering frem mod Bæk, men Jesper Bæk i offside. Hvor som senest prøvede at tabe i september, 10. september, så for snart 3 måneder siden. Det er en gang med Risgaard. Herover ligger Christian Holst. Offsides.
Gode, hurtige afleveringer hos Silkeborg. For Poulsen fik advarsel. Holst med frisparket. Ligger godt, og derinde. Udstop i første omgang. Stockholm, der fik hættet væk. Hvor vi nærmer os den første halve time på Mascot Park. Henrik Tømmer. Første gang han kommer til afslutning i kampen. Jesper Bæk. Kan han få den med sig? Stadigvæk Jesper Bæk. Og der kommer så Jesper Hansen. Flinta. Jesper Bæk. Det offensive samarbejde hos Silkeborg fungerer her 3 point selv mod HB Køge. Det har i hvert fald været meget for Nordsjælland i den her sæson. Det er 11. gang i sæsonen, at Nordsjælland kommer foran i en kamp. Scorer det første mål. Træner et aktivt skud. Begge to været meget ihærdige her i første halvleg. Godt at finde sig her til Risgaard. Jesper Bæk. Så bliver det meget lukket. Skulle have afleveret noget hurtigere. Bæk. Frank Hansen. Risgaard. Og herinde ligger så Tømmeren. Kan ikke komme til. Han og Jesper Bæk løber vel nærmest i vej. Fra en kontrachance i starten til Jesper Bæk, og så en svag afslutning af Henrik Petersen. Ja, så har der vel ikke været det store at lave for altså også på sin clearing her. Henrik Petersen kommer til afslutning, og så er der offside på Jesper Bæk. Jeg synes måske også, at Henrik Petersen... Hansen. Og det er faktisk en udmærket idé til Risgaard. Ikke knofedt, så benmuskler og vilje, der skal vende tingene for Silkeborg. Hjørne af Silkeborg Stadion, der ligger en stor vandpyt lige dernede, som man måske kan ane. Selve banen. Vejtfælden. Der ligger Tømmeren. Risgaard. Og så en kigger fra Jesper Bæk. Bæk og kompagni havde som håbet, synes jeg, haft den effekt, eller har haft den effekt, at spillet er blevet mere optimistisk. Bækman, stadigvæk Bækman. Jeg synes, de forsøger sig med nogle lidt for svære løsninger i øjeblikket. Nordsjælland spiller ikke det enkle kombinationsspil, der i første halvleg gav så mange muligheder. Så en mulighed den anden ende her. Pludselig Christian Holst kan ikke komme til Poirier første gang i boldberøring. Gundelak. God aflevering til Christian.
Stadigvæk Holst. Ikke frispark. Det er også korrekt af Kildentoft i et overlap, men det er næsten for sent her. Kildentoft, det er godt spillet. Den lever stadigvæk. Kildentoft. Og den er ikke ude endnu. Så altså Andreas Krandsgaard i front for Nordsjælland i øjeblikket. Udskiftninger. Så får vi tilskuertallet. Det er gættet på, der næppe var over 2.000. Det er der heller ikke. Og det skal han altså gøre bedre, Tobias Mikkelsen. Ingen tvivl om det. Og så er der mulighed offside. Den kommer meget, meget langsomt.